Hej, så er jeg ved at være klar til at kravle op på et bjerg, der hedder Kilimanjaro, som er Afrikas højeste bjerg og verdens højeste fritstående bjerg med sine 5900 meter. Det ligger deroppe i de der skyer et eller andet sted. Og vi har lige fået vejet al vores bagage. Jeg er alene med 5 eller 6, det har jeg ikke helt blevet besluttet endnu, der skal lave mad til mig og guide mig og bære min bagage. Og det er lidt mærkeligt. Men nu har vi lige fået vejet al vores bagage. Det går nok ikke vores, det der. Det der, det er vores bil, den der. Og vi kører lidt længere op i terrænet, før vi begynder at gå og trekke. Det bliver meget, meget spændende. Det er en 8-dages tur, så det her, det er første dag. Og jeg er meget spændt på, hvordan det kommer til at gå. To be continued. Så er vi i gang med at gå opad. Det er vores, eller vores. Det er min kok. Og der. Og det er min guide, Damas. Hey. Hi. What are we doing, Damas? So we are trekking, hiking. Hiking. Yeah. To Kilimanjaro. Yes. So today we start from the starting point up to Mtimkubwa. We say the big tree. Okay. Any other name? Yeah. And we're in a rainforest. We're in the rainforest. Yes, it's very nice. Yeah. And it's going uphill. Yes. So it's the second zone. Today. Second zone. So the first zone is, we call it lower slope, yeah, or cultivation area. Okay. So today we pass two zones. Rainforest, yes, and cultivation area. Okay. So tomorrow we'll go to more land. Yeah, more land. More land. Okay. And then the day after tomorrow we'll cross the Alpine Desert. Yes. And then back to more land again. Yes. Yes. Okay. And then after Alpine Desert, we do have one zone, we call it Summit Zone or okay, Arctic, yeah, Zone. Yes. That's the hard one. Yeah, that's the hard one. So we do have 5 zones. Yes. Yep. Very good. Let's enjoy the rainforest. I am today. Enjoying. Yeah. And very excited, yeah, to be on Kilimanjaro. Yeah. Yeah. Good. So we come up to first base. Det er vores kok. Gaspert. Gaspert. Ja. Hello. It's the chef. The big chef. Og de er ved at sætte teltet op deromme. Vi tog det sådan rimelig stille og roligt, men alligevel så nåede de op noget tid før os. De der bærer, som man jo åbenbart har. Og så er der nogen, der bare bor heroppe og tjekker, at de ikke har for meget bagage med. Guiderne må max, eller bærerne må max bære 20 kilo hver. Og det bliver tjekket åbenbart hele tiden og igen. Så det er godt. Og første dag, det går godt. Så er vi nået til dag 2. Hvor vi lige nu går igennem. Det er ret fint. Sådan nåleagtig skov med sådan hængende mos på. Det ser super flot ud. Og min tro væbner, Damas, er med. Ja. Og vi er lige gået, det var ikke, 500 højde meter op. Og skal op fra 2600 til altså 3800 højdemeter. Så det går bare derud af. Og det er dejligt. Efter at have siddet i bil på safari en hel uge, så er det rigtig godt at komme ud og bevæge sig lidt. Der er sindssygt smukt. Vi går fra ørken i går op i regnskov, som vi så gik hele dagen i går. Og nu kom vi op i sådan noget nåleskovs. Faktisk noget, jeg sover stadigvæk, det er regnskov, men
Still rainforest, is it? Or? Yes. Yes. It will be end to the... What? When we get to 3,000, yeah. So it will be the end of rainforest. Okay. And then it will start to go to more land. Yeah. But yeah. We're around 3,000, yeah, are we? Yeah, we're around 3,000. Yes. That's why you see the trees start getting shorter. Yeah. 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 Yes. Det er dejligt at være på farten. Ja. Yeah. Okay. Ja, det er dag nummer 2. Det bliver en hård tur. Vi er gået opad. I, jeg ved ikke, hvor lang tid. 2 timer nok. Og solen den står lige face. Jeg har faktor 50 på. Og det, altså, det går fandme opad. Og så går der bare nogle bæger, og sådan de overhaler en gang imellem. Med deres rygsæk. Og så plus 20 kilo ovenpå. Fordi de skal bære mit telt og min mad og... Jeg skal sige, at der er nogen, der har... Der er mange flere bærere med. Der er et par, som har 21 bærere med. De har så også drømmesenge og bordstol og alt muligt med. Men dag 2, det bliver en hård tur. Stadig anden dag. Og vi er gået meget, meget op. Vi er nok gået 1000 højdemeter op i dag. Og nu har vi gået... nu har vi gået langt hen. Lige hen. Og nu begynder det faktisk lige at gå ned. Men man kan se, der går porterne. Med alle deres tunge, tunge kilo. Og så kan vi se en dal her. Og derop, der er Kilimanjaro simpelthen. Toppen gennem i skyerne. Så vi, jeg går ud fra, at vi skal campe ned i den her dal. I nat måske ned i det der grønne. Overdækningen er derinde i midten. Der skulle i hvert fald ikke være så langt mere. Og så, så går vi igennem den her dal i morgen. Hvis nok ikke så højt op. Og så skal vi ellers give os i kast med det der massive bjerg der. Det er helt vildt fedt, det her. Og, ja, jeg er super excited over, hvad der skal ske. Solen den brænder. Vi er lige omkring ækvator. Så min pande er udsat. Jeg skulle nok have taget en bøllehat med. Men så bliver man så klog. Note to self. Husk det en anden gang. Ja, yeah. Nå, nu skal jeg til at koncentrere mig, fordi jeg skal ned ad det der. Ciao. Her har vi balladen. Mount Kilimanjaro. Vi er nu stået ved camp. 3600 meter højde. Det er der også andre, der har. Der lander et helt hold danskere, der sidder deroppe. Og så... Det er mit solpanel, som jeg har fået af min hustru i julegave. Så jeg kan lade min telefon op, så jeg kan filme
tage billeder. Herinde bor jeg. Rigtig varmt. Vinden er nok lidt kold. Men deroppe af, der skal vi jo i morgen. Og de næste par dage. Hvordan jeg bliver serviceret inde i mit telt. Bliver der lige dækket sådan en lille dug op. Og så kommer de ellers med tilbehør til alt muligt. Kommer varm vand her lige om lidt, så er der kaffe eller te eller chokolade. Og så har jeg ellers fået suppe her i. Græskar suppe. Og så har jeg fået pandekager. Så det er min aftensmad. Jeg ved ikke, om man kan høre en masse snak over fra teltet lige ved siden af. Men det er mine porter og kok og guide. Der er 6 i alt, som snakker livligt. Og så her udenfor mit telt. Lige deroppe. Ah, men altså. Man nyder da en suppe en lille smule mere, når man har sådan en udsigt. Det er ret fint. Kilimanjaro viser sig. Men sådan bor jeg. Og min vandflaske herovre med vandfilter. Jeg har været nede og hente vand nede i floden. Og så kan man bare drikke der, den der, hvor der er vandfilter i. Ja. Yeah. Dejligt. Smukt. Mm. Morgen. Det er dag 3. Jeg er lige blevet vækket med dejligt varmt wash water. Dejligt. Det har været en rigtig, rigtig kold nat. Her i 3600 meters højde. I nat der vågnede jeg. Jeg frøs. Så først der tog jeg sådan en ekstra silke ud over den her tykke sovepose. Så havde jeg sådan en silke inder pose, man kan tage på. Og så blev det også for koldt. Og så så simpelthen blev jeg nødt til at tage sådan faktisk en motorcykel heldragt, når det regner. Den er også isoleret. Så den tog jeg sgu også på. Så det hele er indeni. Men så kunne jeg også holde varmen. Så det var dejligt, men der bliver rigtig, rigtig koldt om natten, og i dag skal vi så gå lidt højere op. Jeg tror 3900 meters højde skal vi op i. Men det er en fantastisk dag at vågne op til. Der er varmt igen nu, altså. Snart solen står op. Så er det bare lækkert. Og solen står lige over Kilimanjaro, så jeg ved ikke, det kan man nok ikke se. Ja, nu kommer Felix. Morning. Morning. Det er min ham, der serverer alt for mig. Jeg har svært ved at kalde ham tjener, fordi det synes jeg ikke, han er. Men han er en god fyr. Ja. Tredje dagen. Det bliver spændende. Så er det tredje dagen, og vi er på vej. Og det er hammerende godt vejr. Og jeg tager min meget smarte, meget billige solbriller på, som jeg har købt nede i Arusha. Fordi som man måske kunne se,
på det billede lige for lidt siden i videoen, at mine øjne, de tog ikke særlig godt imod solen i går. Det kan også skyldes, at man sveder solcreme, drypper ned i øjnene. Men jeg tror faktisk, det er solen, fordi jeg har vasket mine øjne ret tit. Og det sved af helvede til. Så trods det, at jeg ikke er meget for det, så har jeg valgt at tage de her meget smarte solbriller på. Ja, tredje dag. Ja, der er os. Third day. We're going up there. We're going this way. Yes. Short day. Very short day. Yeah. Like 2.5 hours. Yeah. Yeah. Very good. 2.5 hours. Og vi er gået igennem det her. What's it called? The moorland. Moorland, yeah. Still in moorland. Here we do have 3 peaks. So we have this one down there. Yeah. We call it Shira Plateau. Shira Plateau. Oh, and yeah. And then we have this we call Kibo. Kibo. And then the day after tomorrow. Yeah. If the sky will be clear, we'll see Mawenzi. If there is no mist or cloud, we can see Mawenzi, the other peak. Yeah, yes, yeah, the other peak. So, but the highest is Kibo. Yeah. And then the second one is Mawenzi. This is the last one. Yeah. It's 4.6. Yeah. Yeah. Yes. So tomorrow. What is 4.6? This one. Shira. Yeah. Shira, yeah. Plateau. That one. Yeah. Yes, that one. Okay. Cool. And then tomorrow. Tomorrow we go the same elevation like Shira Plateau. So we went up to Lava Tower, yeah, which is 4.6. So we're gonna, yeah, have our lunch there, have some break in order to get used on high elevation, and then we descend down slowly, okay, to 3.9. So we'll go back to moorland again. Yeah. So we'll just pass the Alpine Desert, yeah, and then we'll go back, yeah, to moorland again. Cool. Yep. Very good. To 3.9. Yeah. Men det her, det er nærmest ligesom at gå i en på en dansk hede en varm sommerdag. Og så med lidt spices, fordi luften, den er lidt tynd heroppe. Jeg tror, vi går, det ved jeg sgu ikke, 3500 meters højde, det går vi nok i. What's the altitude here? The altitude here is almost 3.7. 3.7, okay. 3700. Så luften er jo lidt tynd, men jeg synes egentlig, jeg har vendet mig meget godt til det. Og så er det sådan et nærmest dansk hede landskab her i moorland. Med lidt sten og klipper og sager. Og lidt vulkanus. Det er jo en gammel vulkan. Kilimanjaro. Og det synes jeg godt, man kan se lidt rundt omkring. Ja. Men vi går og går og går. Det er blevet aften på dag 3, og vi har ikke gået så langt i dag. Vi har gået, det tog faktisk kun 1.5 time, for min guide og jeg at gå. Det skulle have taget 3 timer, men det havde vi altså ikke lige tålmodighed til. Men jeg synes lige, man skal se sådan en aftenstemning i sådan en lejr. Der har vi jo Kilimanjaro deroppe, som kommer tættere og tættere på for hver dag. Og så bor man rundt i det her, hvor der så er sat telt op. Ja, mit lille gule telt derovre, mine to. Mit crews 2 telte. Og så hvis man kigger den anden vej her, der er altså også bare sindssygt flot. Der er det grønne hus dernede, der bor rangerne. De bor der altså året rundt.
Her er vi 3900 meters højde. Og det er... Udsigten gør det da lidt nemmere for dem. Som om der er en dal, der går ned der, hvor skyerne ligesom bliver pumpet op fra. De kommer ikke rigtig længere op end dertil. Det har jeg også lavet en stop-motion video af, som man nok lige har set. Det er toiletterne der. Det er luksustoiletter heroppe i 3900. Det kan være meget værre. Men ja, det er lidt... Lidt specielt at være alene sammen med sådan 6 drenge og røve der. De taler ikke skide meget engelsk, men det er sgu meget hyggeligt. Jeg bliver i hvert fald serviceret rigtig godt. Får god mad og har det godt. Jeps, så er vi på dag 4. Og vi kommer nærmere og nærmere. Det der gigantbjerg. Det ser ud som om, vi kommer tættere på. Men der er vist stadigvæk 2,5 kilometer højdemeter deroppe. Det er blevet lidt koldt. Men vi går. Today we are in Alpine Desert. Ja. Yes. Alpine Desert. And then we look really forward to see Lava Tower at 4.6. Yeah. 4.6. We have 4.6. lunch. 4.6. Yeah. Yes, we'll have lunch there. And then descend again. Descend down to Barankowo, which is 3,900. Yeah. Yep. What's that yelling? What's that yelling? Woo woo! Ciao! Men vi har boet dernede. Der kommer vores kok. Kasper. Han har det vist hårdt. Og helt tilbage, nej, ja. Den store spids, der er forrest, det er Shira Point, kan man se. Og aller bagerst, deromme i skyerne, der ligger Mount Meru. Men det kan man ikke se mere. Skyerne, de begynder sådan stille og roligt at komme. Men vi vil godt mod. Min solcelle, den vil ikke rigtig virke. Så jeg ved ikke helt, om jeg kan få batteri på. Men nu har jeg spændt den på maven, fordi vi går lige op imod solen. Men nu får vi se. Det er fantastisk at gå her i den her Alpine Desert. Så vi vil godt mod. Vi skal bare lige derop. Sådan er det jo. Nu er vi gået op og op og op og op og op og op, og er i cirka 4500 meter højde. Og det der, det er Lava Mountain. Og Lava Top. Og der skal vi lige op over. Ikke op på, men lige op over. Her går stien. Og man må sige, at vi er kommet op i skyerne. De er virkelig trukket ind over Kilimanjaro der, deroppe, ikke? Og, ja, vi kommer om på den anden side af den der bakke.
Der går det sat med nedad. Så vi er gået fra 3600 meter op til 4500, og deroppe er der så 4600. Og så skal vi så ned til vores camp. Så og jeg har det fantastisk. Jeg har ikke taget noget, nogle piller eller noget mod højdesyge. Men det går skide godt. Så det er bare derudad. Så for Lover Point. Fræk navn. Der går vi nedad. Og der er altså kommet skyer her. Og det går nedad. Det er faktisk... Det er sgu lige så hårdt at gå nedad, som det er at gå opad. Og det er selvfølgelig også lidt koldt i skyerne. Men nedad går det. Og vi passerer nogle floder en gang imellem. Så jeg lige kan få fyldt lidt vand på. Mit vandfilter. Til at se ret langt. Nedad går det. Vi er ankommet til lejren for 5 minutter siden, og den hurtigste porter, det er ham, der bærer teltene. Han hedder Isaiah, og han drøner altid frem og sætter teltet op. Og vi er ankommet som den første Muzungu, altså den hvide turisten. Det har jeg faktisk gjort alle dage. Det er meget godt. Men nu her, jeg ved ikke, det kan man sikkert høre, det pisser simpelthen ned nu. Så stakkels alle de andre turister, der går derude endnu og bliver hammerne våde. Men vejret, det kan bare skifte så sindssygt hurtigt. Skyerne, de trækker bare lynhurtigt indover. Og så står det ned, og det er også torden en del. Og det er fandme dejligt at sidde inde i et telt. Det er helt fantastisk. Det har været en hård dag, en lang dag. Den skulle have taget 6 timer, vi gjorde det på 4. Men det gik især godt nedad. Det var sindssygt hårdt. Min ben de rystede fuldstændig her, da vi ankom. Så der skal strækkes lidt ud. Det må jeg hellere i gang med. Yeah. Så er det dag 5. Og vi skal deroppe af. Af den der væg. Vi kan se folk, de går sådan deroppe af. Det virker helt surrealistisk, man skal lære af. Men de fleste er skrevet for vores camp. Der var helt fyldt med telte her i går. Og så ender det jo sådan set med, at vi skal sådan lidt deroppe af. På det der er massiv. Vi er simpelthen lige for foden af Kilimanjaro-toppen. Vi skal deroppe i 4600 meters højde og sove deroppe. Og så i morgen midnat, eller til midnat i nat. Kommende nat, der begynder vi så at bevæge os derop, og så ser vi solopgangen, og så går vi ned igen. Lille camp. Og de snakker non-stop. Og dernede ligger Mushi. Ja, nu er der skyet dernede. Vi er over skyerne. Det bliver en spændende dag igen. Så går det sgu op af. Men de skaber sig.
Mbado dernede, det er vores kok, Kasper. Der er Philip, Felix i den blå. Det er ham, der serverer alt for mig. Dernede er floden. Derovre er campen, vi har sovet ved i nat. Nu skal vi egentlig bare heroppe af. Det er mountain climbing. Mountain climbing, Adamas. What? Mountain climbing. Yes, mountain climbing. We call it Barranco Wall. Barranco Wall. Yes. Det er sindssygt, at de går lige med 20 kilo på hovedet. Jeg kan godt forstå, at han brokker sig lidt om det. Low battery. Nu er vi nået op til den lejr, der er lige før man så går op på toppen, som vi så skal i nat. Vi står op klokken midnat i nat. Så går vi mod toppen. Jeg tror, vi er omkring 4600 meter lige nu. Og luften er virkelig tynd. Det er satme hårdt at gå op. Men det er den sidste lejr. Og der er simpelthen bare sten over det hele. Så har vi det, der jeg troede, at det var toppen. Det er altså ikke. Toppen ligger omme bag ved det der, den der gletsjer, der ligger deroppe. Det er helt syret at være her. Det er fuldstændig unikt. Jeg har det lidt som om, jeg har drukket en sixpack bajer eller sådan noget. Man er sådan lidt fader, sådan lidt blæst. Men derudover så har jeg det faktisk meget godt. Mit hjerte, det banker lidt hurtigt. Det ved jeg sgu ikke helt, hvad jeg skal gøre ved. Det, ja. Men ellers så har jeg det fint. Der er ikke sådan noget højdesyge-agtigt i det. Men deroppe bagved, der skal vi så i nat. Og det går ud på, at man går derop fra midnat, og så kan man så se solopgangen i morgen tidlig deroppe fra. Det bliver spændende. Det bliver satme hårdt, tror jeg. Men det bliver rigtig fedt. To be continued. Morgen. Så er det, klokken er 00:30. Jeg er lige blevet vækket med noget te og nogle kiks. Og vi skal til at i gang med at gå. Det sidste stykke op på toppen af Kilimanjaro. Jeg vil sige, man sover ikke fantastisk i 4600 meters højde. Jeg ved ikke, jeg har nok ikke sovet særlig meget i hvert fald. Men det er også, jeg glæder mig helt vildt. Det bliver stort. Så nu er vi på vej. Nu skal vi skudte op. Ja, yeah. Det bliver hårdt. It's a video. It's a video now. Yes, yes, yes. Hi. Hi. How are you? I did it. Yes. You're happy, you're happy. It's probably one of the hardest things I've ever done. Yes. You can compare it to a boxing fight. Yes. It's just as hard. Holy shit. It feels good. Uhuru Peak. Uhuru Peak. 5,895. Second light. Okay. Three. Så er vi simpelthen på vej ned igen nu. Jeg har lige bestedet Mount Kilimanjaro. Det er helt sindssygt. Hold kæft, det er vildt. Det er lige før jeg græder. Man føler sig sgu taknemmelig over mange ting. Jamen, solen er nu ved at stoppe. Man kan ikke rigtig se noget.
kan jeg se på videoen. Man kan skimme den en hel masse. Der er en glitcher herovre. Nej, man kan ikke se en skid. Jeg føler mig vildt taknemmelig for en hel masse ting. Og især for at have oplevet det her. Tak til min hustru, fordi hun giver mig lov til sådan noget. Og bare siger, stik af med dig. Ah, fuck mand. Det er så godt. Nå, nu er jeg kommet lidt mere til hægterne. Vi er kommet ned igen. Og det gik hurtigt. Det tog 4 timer at bestige, og 2 timer at gå ned igen. Og nu har jeg fået lidt mad. Jeg var overhovedet ikke sulten. Men jeg har fået noget potato stew. Lidt ananas, det går lige. Og så lidt te. Og så sidder jeg bare og kigger ud af mit telt. Nu er den lige ved at trække noget skyer ind, der helst været fuldstændig klart rigtig lang tid. Men det er jo helt syret at være. Stadigvæk. Ikke helt så rørstrømsk mere, men det er fantastisk. Og jeg er stadigvæk taknemmelig. Det er jeg. Det er så godt at have lov til at opleve sådan noget her. Jeg kan anbefale det. Men vi er i 4600 meters højde nu, og klokken den er 10 om formiddagen. Vi stod op klokken lort i nat og gik derop på Kilimanjaro, Uhuru Peak. Og nu skal vi have pakket lejren med, og så begynder vi ellers at gå nedad. Jeg har fået en blodnegl, det er lidt et problem. Det må vi se, hvordan det går. Men ellers så er det nok den tur. Yeah. Fedt.